Hallo alle sammen, det er Dansk Minecraft 11 her. Og det her er min farmverden, som I så i min sidste video. Ja, jeg skruer lige noget for lydene her, det er lidt højt. Sådan her. Det var faktisk ikke sådan her. Nå. Det er min poolrum. Ja. Poolrum-agtigt. Ja, hvorfor åbner den bare? Nå. Ja, det er min poolrum-agtigt ting. Det er det mit lager. Det får I se senere, hvad der er hernede i, når jeg er farmet. Ja. Jeg skal faktisk farme hele min verden, så det bliver nok en rigtig lang video, det her. Nok vores længste. Der er ved dobbelt etage. Farm der. Jeg har lige lavet en kirke, den lavede jeg i går. Men jeg tror, vi starter med det her. Og jeg er så ligeglad med dem, jeg ikke får. Det har jeg sgu for mange til, at det gør tage. Og den er mega stor. Jeg har også en verden med det der. Jeg har også min sukkerrør. Den er ikke helt så stor. Og der er også to. Men jeg får ikke lige så meget. Nej, men jeg starter også lidt før dig. Wow. Ja. Det er meget sjovt at farme. I skal nok prøve bare at lave en. Bare lave en verden. Uden hate. Start med at finde nogle sukkerrør eller sådan noget, så lave en, så få tre, så lave den større og større sådan. Så det gjorde jeg. Og hvis I, på 10 minutter, der kan du få sådan en der. Cirka sådan en der. Ja. Og så kan du hurtigt få sådan en, som jeg har nu. Hvis man får hvis et du gider sukkerrør, så får man sygt meget til sidst. Fordi det bliver ved med at vokse, og så kan man sætte det videre på en lang, stor en, og så bliver det bare giga. Ja. I kan godt se, at jeg misser ret mange. Nej, det er jo ikke engang. Nå. Men jeg misser måske 64 eller noget stil, men det er altså ikke særlig meget i forhold til, at jeg får næsten 10 gange 64, cirka 640 stykker. Bare for en tur rundt i den her, og jeg har ikke farmet den anden endnu. Så, den gider vi gerne. Men hvis I skal lave sådan en her, så synes jeg, at I, hvis I har brugt too many items, eller inventory, eller sådan noget. Bare eller noget, hvor I spawner noget. Ja, det synes jeg ikke, I skal bruge, fordi det bliver meget sjovere, når I ikke bruger det. Det bliver en større udfordring, og så bliver det også sjovere. Ja, det gør det nemlig. Ja, jeg misser mange. Hvad er sådan der? Okay, nu vil jeg lige spørge min lillebror om noget. Hvad for nogle kanaler ser du meget på YouTube? Og hvad hører du meget musik? Jeg ved det godt, men nu kan I få det at vide. Som fans. Ja, Hvad fanden er jeg ser meget på Minecraft-kanalen. Det kan jeg ikke forstå, ej. Ej, det kan jeg godt forstå, han er faktisk ret god på. Ja. Men og jeg hører techno. Som hvad? Nå, den nye der, jeg fandt. Den, jeg skal nok lægge den, jeg tror, sang ned i description. Jeg skal nok lægge den dernede. Så kan I høre, hvad min lillebror hører. Jeg hører meget metal og techno. Jeg skal nok også lægge min yndlingssang ned i. Eller i hvert fald den, jeg hører meget lige nu. I skulle tage og gå ind på vores, fordi vi har sådan en afspilningsliste. Ja, med vores bedste sange, dem vi synes er rigtig gode. Den skulle vi tage og høre. Ja, bare gå ind og så tryk afspilningsliste op der, hvor der står uploads og sådan noget. Ja. Så skulle der gerne stå afspilningsliste også. Alle upload, afspilningslister og sådan noget andet også. Ja. Der har vi sat rigtig mange gode sange, som vi synes er gode. Ja. Ind på den. Og der ligger techno, metal, noget underligt pop-agtigt noget. Jo, det er vel pop, men det er mere sådan noget fra... Johnson. Ja, bare your favorite Martian, eller sådan noget. Your favorite Martian. Vi ser også meget Rayleigh Johnson. Ja, og Kevin Eno, det eller... Ja. Eller ZX No Regrets, eller fanden noget. Ja. Så er vi færdige med min sukkerrørsmarke her. Marke. Lad os se, hvor meget jeg har fået. Ja, det var ret meget. Ja, okay, jeg prøver lige at tage mig i items, bare lige til at slette mine ting. Bare lige, okay. Jeg har brugt, det eneste, jeg har brugt hack til, eller tage mig i items, eller hvad man kalder det, det er til at lave vand til de forskellige steder. Ellers har jeg ikke brugt dem.
Sådan. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Prøv lige at rende ud. Nej, jeg gider ikke. Med lommeregner. Nej, jo, skal vi gøre? Okay, fint. Det gør jeg lige hurtigt. 14 gange 64. Du. Jeg skal lige nå. Regne det. Nå, det er forkert. Okay, 14 gange... 14 gange 64. Der, det... Hvad? Det var ikke meningen. 14... gange 64 er 896 sukkerrør har jeg og så videre, og den kan jeg så lave en mark på 896 af. Eller hvad fanden okay, det er meget. Så jeg kan lave en mark på så stort der, og så kan jeg få, når det er færdigt, kan jeg få dobbelt, tre dobbelt så meget som det. Og det gider jeg ikke regne lige nu. Nu er vi i gang med min... kaktus. Kaktus. Det vidste jeg godt. Og dem fandt jeg også bare ret nemt, for jeg spawner faktisk ret godt sted. Spawner her, ja. Sådan noget den stil. Okay, det gider jeg ikke. Det er meget nemmere det her. Det er ikke ramt helt sådan. Det er ikke et hack. Det er et mod. Nej, det er ikke hack. Ja. Det hedder Flymod, og min lillebror skal nok, når vi har fået fundet ud af helt, hvordan man får fraps til at optage på internettet. Det kan den ikke lige nu. Ja, heller så, hvis I ved det, så skriv en kommentar med, hvordan man gør det. Ja, fordi... Ja, vi ved ikke, hvorfor den ikke gør det. Eller hvis I kender en video med... ja, hvordan, hvor man gør det. Ja. Ja. Og ikke fordi vi er nørder eller dårlige til det. Det tror jeg da ikke, vi er. Men mere fordi der er så mange, der bruger frap, som godt kan. Men vi kan ikke. Det er sådan lidt underligt, synes vi. Det, ja. Synes vi. Begge to, faktisk. Jeg vil tro, at den her video bliver nok speedet lidt op, vil jeg sige. Ja, den er pænere. Ellers bliver den ikke. Det vil jeg ikke, den gør. Nej, men ikke. Nå. Vi kan nok ikke speede den op, fordi ellers skulle vi lave kommentarer bagefter. Mm. Når jeg har speedet den op, og det gider jeg ikke rigtigt. Så like, det gør vi ikke. Ja, men så vil det heller ikke passe helt sådan. Jamen, så kan bare se videoen imens, jo. Jamen, hvis den er speedet op. Jo, hvis jeg lægger den ind, så ser vi den bare, mens vi laver kommentarer. Nå ja. Og hvor meget kan... Ej, vi mangler også det der. Det gider jeg ikke længere. Lala, sov lige. Ja, det gør jeg også. Sov lige. Sådan. Vi har meget med. De har jo også en server, jo. Ja. Den, vi har også lavet en video med det. Ja, og kan ikke ud og tjekke vi kan lige fortælle om den lidt igen. Du skal bruge Hamachi til at komme ind på den. Ja, det har vi ikke lige sagt. Men I skal bruge Hamachi. Vi skal nok lægge et nede i description, hvor du kan downloade det henne. Mhm. Fordi at de har brugt Hamachi til at lave serveren. Så skal man have mit Hamachi netværk. Ja, det er rigtigt. Og se. I skal sende mig en meddelelse. Oh fuck. Hvis I har Skype, om hvad I hedder, og hvis I ikke har Skype, så hvad I hedder på Minecraft. Ja. Så skal jeg nok sende... det vil bare være fedt, hvis I har... hvad det hedder? Skype. Skype, fordi så kan vi holde kontakten. I stedet for at skal sidde og skrive til jer over Minecraft, det er lidt sværere, end at bare skulle sidde og snakke. Det var den lige, jeg ville sige. Nej, men... nu skulle jeg vide. Ja, nu har vi. Hvis hvordan skal jeg vide det? Hvordan skal jeg vide det? Ej. Tine stille. Og hvis I har skrevet den meddelelse, og jeg har godkendt den. Det er der sidder 8 inden på serveren, 9 inden på serveren, og så videre. Så skal jeg nok skrive, hvad Martin-netværket hedder, og hvad koden er. Ja, fordi så kan I komme ind på netværken. Så bliver vi alle glade, for så kan vi lave en hvad sker der på serveren til. Ja, og den kommer på fredag, og det er onsdag i dag. Ja, den dag, det i hvert fald bliver lagt ud, håber vi. Det håber vi, ja. Hvis den ikke fejler, så bliver den nok lagt ud torsdag. Det står i morgen, ikke? Eller, ja. Det er ikke i morgen, hvis I sidder og sender en lørdag. Nej, så ville det jo være søndag næste dag. Ja, hvorfor tager jeg den ikke ned? Men vi håber i hvert fald, at vi kan lægge den ud i dag. Ja, det bliver en lang video, den bliver sådan 15 minutter lang, hvis det ikke. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg har en idé.
Jeg tror, vi laver den her i to parts, og jeg tror, vi stopper den nu. Og så lægger vi den ud som en og to parts, fordi den bliver rigtig lang. Så jeg håber, I har nydt denne video. Håber, I subscriber rate kommer og subscribe to gange, hvis I har flere kanaler. Ja. Håber, I ser part 2. Vi ses, og have det godt. Hej.